Og første kombination ved vandet. Første del problemløs. Anden del også godt. Og vandkombinationen også klassisk stil. Og lidt forsigtigt til de smalle hurdler. Første var det med. Og anden, det var inden for afmærkningen, men det var knap godt klart. Plankevæggen heller ikke noget problem for Evinde Mia Hastrup. Og hækkene også fejlfri overvundet på den direkte vej. Og så har vi en ordentlig brændestabel foran os. Men det er ikke noget problem for Søren Spætte. Den er jo vant til at hakke i træ. Fører og bænk med samt heks og troldmester også problemfri. Og vandkombinationen og en smalt spids efter på gulspor også godt klart. Og der har vi 3 alvorlige træstammer ned ad bakke. Det er der hestene skal vise, at de har mod, og at de har tillid til deres rytter, når rytteren siger, at vi går derhen og hopper det der. Jamen så gør vi det, fordi vi ved, at vi kan det. Og vi har en Dorte Møller undervejs, hun er på vej ud til kombinationerne ud på den modsatte side af vejen. Hun har klaret på den lidt lange vej, men fejlfrit. Og Mia Hastrup på vej mod sidste forhindring. Og Anne Dorte Møller ligger på en 4. plads efter dressuren, og da Johan Iversen er udgået, så vil det sige, at hun er på en 3. plads i øjeblikket, det vil sige inden for medaljechancerne. Og hun kommer ned mod vandet med Balli Kaj Brien, en Bror Balli-hest, ud af
problemer. Før vil jeg sige, ud af Finn Larsens fantastiske hingst Råballi. På vej på de smalle hørtler. Altså man ser det heroppefra, så man næsten ikke tro, at hesten kan ramme og hele taget. Men ikke noget problem for og Lærke på vej hen mod vandkombinationen. Igen vand. Og ikke nogen problemer. Og vi har Babybjørn Leifsbøl med mig Britt Lausen undervejs over for ændring nummer 1. Stærkt galopperende mod nummer 2. Og Majbrit ligger i øjeblikket på anden plads, det vil i princippet sige på første plads efter dressuren. Lærke mod træstammerne. Og har ikke nogen problemer der. Babybjørn Leifsbøl over på ændring nummer 3. På vej over vejen. Over Oxon. Og Lærke Larsen over grøften ved bankettet. Op til den sidste. Majbrit den direkte vej over de smalle spidser, ude på den anden side af vejen, og Lærke er i mål. Og Majbrit over Kastmulevejen. Og der kommer Majbrit ned mod vandkombinationerne. Først stationata, der er en grøft med vand under. Og så rigtig vandpantomine. Babybjørn Leifsbøl er flyvende. En hest med fantastiske muligheder i. Godt reddet og understøttet af sin og godt flyvende over Bredvæg. Regulerer godt ind til emnet, godt direkte vej, absolut balance. Lidt dårligt på vejstangen før.